man kan sige, at det problem, vi havde i 71, var, at sygeplejerskerne skulle gå og håndtere en klæbeskive. En tynd klæbeskive, dobbeltklæbende skive, og skulle sætte på kroppen af folk. For det første skulle der være en ordentlig afrindingssystem. For det andet så kunne de kunne klæbe en gang, og der er sat den på kroppen. Hvis man ønsker at flytte elektroden, så skulle de jo sætte og koble det hele om igen. Afdelingerne, som jo kørte i døgndrift, de havde problemer med falske signaler, og det gav stress på afdelingerne, og man tvivlede på, om at det var holdbart. Et andet problem var mængden af pasta, vi skulle have elektroden. Når en sygeplejerske står i en stressesituation og skal dosere ned i en elektrode, så er det meget svært at holde sig til to dråber eller en dråbe. Og specielt da pastaen var af vildt forskellige fabrikater, havde forskellig viskositet. Hvor meget skal du så trykke på beholderen for at få en dråbe ud? Så det flød ud over klæbestoffet, og mange af de reklamationer, man havde i starten, også med vores elektroder, var jo, at de faldt af, fordi der kom for meget pasta i. Så vi vidste, at vi skulle koncentrere os om at lære sygeplejerskerne at dosere elektroden rigtigt, og det allerbedste ville være, hvis vi prædoserede elektroden. Men den prædosering, den tog altså nogle år at få løst. Egentlig havde vi mistanke om, eller i hvert fald vi havde idéer om, at det skulle være disposable på et tidspunkt, men der var jo ingen marked. Der var måske en 30-40 stationer i Danmark, der skulle bruge elektroder. Det vil sige, at der kunne være allerhøjeste forbrug mellem 30 og 40.000 elektroder om året. Så det var jo ikke sådan, at det var noget, man kunne leve af. Men vi kunne løse nogle problemer, og så troede vi på fremtiden. Det, der skete med spisebordet, var, at vi lavede en måleopstilling. Og sad og lavede nogle forsøg med forskellige materialer. I de første par år var det noget, jeg gjorde hver dag. Lige kunne gå ind og koble mine oscilloskoper til. Jeg havde store apparaturer stående og EKG-skriver, så jeg hele tiden kunne følge, hvad skete der med elektroden, når jeg var ude at løbe med dem på. Hvad skete der med elektroden, når de var dyppet eller når jeg brugte forskellige pastaer. Hvad skete der over tid med klæbestoffet? Hvor lang tid kunne de sidde på? Og derfor var det nødvendigt, at den hele tiden var tilgængelig, at jeg ikke skulle stille det op hver eneste gang. Og så kunne jeg skrive det ud på skriverne og have dokumentation for, hvad der skete med EKG'et. Mm. Så det var en helt nødvendig proces. Og den tog i hvert fald 9 måneder. Og derefter måtte jeg flytte ud, fordi så skulle familien bruge spisebordet. Så kunne vi ikke spise køkkenet mere. Så sådan begyndte det, og en af relativt tidligt vidste vi godt, at det skulle være, at elektroden skulle være en engangstype med både klæber og pasta i. Men vi havde ikke midler til bare at gå i gang med at lave sådan noget. Det var først i 1974, at vi satte os ned og sagde, at det kunne lade sig gøre, hvis vi kunne komme op i et rimeligt volumen. Og vi satte os det mål, at når vi havde lavet en pastaelektrode og solgt 100.000, så vidste vi, at vi havde lavet noget, der godt kunne sikre vores fremtid. Og det nåede vi så i 1978. Det har været en lang udviklingsproces, som jo aldrig i princippet er stoppet. Jeg vil da sige, at jeg har haft hjertet og mit professionelle liv bundet op på det her, fra jeg var 31 år, fordi jeg synes, det har været brandsjovt. Jeg har tit erklæret, at jeg vil godt gøre det en gang, så hvis det var sådan, jeg skulle vælge foregår, for det har været sjovt at bearbejde de der problemstillinger.